14 individer, der springer. Ja, skiderene springer i redskabsserien. Så. Det er høj kvalitet og niveau, vi ser her spring. Og så er det bare for lækkert at se folk, der springer med så stort overskud, som de her drenge gør. Det er højt bare generelt. Ja. Hele omgangen her med tributerende. Igen, stor sikkerhed for drengene. Og så kan man mærke, hvordan Gigantium begynder at koge. Ja, publikum i Gigantium er fuldstændig med de 5.000, der er pakket ind i aften. Ja. Og vi skruer op på niveauet og går over, i stedet for at lave lukket triple hofte out, eller triple out, så går vi over til at lave triple hofte out i stedet for. Og nu med flere skruer på Lasse Smedegaard. Sådan, Jakob Lund. Og reaktionen fra ham. Ja.